overalt rundt om os. Mit navn det er Dr. Flokkeskokke. Kom med mod og led efter dem. Mens vi går og leder her efter plastik, kan jeg lige fortælle lidt, hvad plastik er. Plastik er lange kæder af karbonhydrater, der er bundet sammen i en polymeriseringsproces. Når karbonhydraterne ændrer sig, kan plastikken få forskellige egenskaber. Og det er de egenskaber, vi skal udforske her nu. Hov! Hvad er det, vi har der? Det er vist en polyetylen. Polyetylener er lavet af lange kæder af etylenmolekyler, eller også kaldt eten. Det er et meget uniformt molekyle, hvilket gør, at du kan strække plastikken, længere end den normalt er. Normale plastik, man kan finde rundt omkring. Ja, plastik det er lange kæder af karbonatomer, som der er forbundet via en polymeriseringsproces, så vi har en lang kæde af karbonatomer. Så, hvordan er polyetylen i plastik? Jamen, når vi har to etener her, og vi bryder dobbeltbindingen, så kan den binde sig til et andet molekyl, og det kalder vi en polymeriseringsproces. Og dermed så får vi en rigtig lang kæde af polyetylen, og det er det, som du ser i din, for eksempel en pose, der kan trækkes lidt, ligesom Flokkeskokke han viste. Når vi snakker om plastik, så kan vi ikke undgå at snakke om mikroplast. Altså plastik, der er mellem 1 nanometer og 5 mm. Så der er to forskellige typer af det. Det ene det er primærplast, mikroplast. Og det er noget, som der er meningen, at det skal være småt. Altså sådan noget som slibemiddel i tandpasta. Det er meningen, at det skal være småt, men man kan stadig finde det ude af. Så har vi sekundærplast, og det er det, som vi ser som det kæmpe store problem. Altså plastik, som der har været nede i havet, og nu er det blevet nedbrudt til at være mikroplast. Og det er også det, som der størstedelen af det er lige nu. Mens Konrad snakkede, har jeg fundet vores næste plastik. Det her er polystyren, også kaldt for flamingo, når der bliver pumpet luft ind i det. Polystyren er ligesom polyetylen lavet af lange carbonkæder, men den her gang med fenolringe på hver anden carbonatom. Det gør, at den bliver virkelig god til at fange luft ind i sig, hvilket gør, at når man pumper luft i det, så kan man få store bobler, der gør det meget isolerende, hvilket derfor man bruger flamingo til nemlig isolationskasser og lignende. Polystyren ligner lidt et etylenmolekyle. Den har også den samme polymerationsreaktion som polyetylen. Men ved polystyren, så på et andet carbonatom, der har den ligesom sådan en phenylgruppe her. Og hvis kæderne de bliver lange nok, og der kommer nok af de her phenylgrupper her, så danner det ligesom sådan en kludermor, hvor man kan fange gas imellem dem, som ligesom ikke kan slippe ud. Du kan forestille dig sådan en tyggegummiboble, hvor du har boblen, og så bliver du ved med at puste luft ind i den, og så det slipper ligesom ikke ud. Og det bruger du for eksempel til at lave flamingo. Bag ved mig er vores næste plastiktype. Kan du se den? Det her er polypropylen. Et meget hårdt plastik, der kan rives fra hinanden, og bliver meget ofte brugt til koppelåg. Denne plastik kan være lidt svær at identificere fra andre plastikker, og derfor skal vi også snakke lidt om, hvordan man kan kende forskel på de forskellige plastiktyper ved hjælp af eksperimenter. Ja, nu skal vi snakke om polypropylen. Polypropylen minder lidt om etylen, men i stedet for så har vi en tylgruppe hernede. Så når den polymeriserer, ligesom andre plastikker, så bryder vi bindingen her, og skal vi binde på. Det der er anderledes ved den her, det er, at den har en metylgruppe, som der stikker ud. Så når vi har den her lange kæde, så stikker der metylgruppe ud. Det gør, at den her plastiktype her, den kan holde på meget mere varme. Eller skal meget mere til, før den smelter. Og så er den også rigtig stærk ved, når man hiver i den. Til gengæld, så når du river den over, så er det rigtig nemt at gøre. Men nu skal vi også lige hurtigt snakke kort om, hvordan det er, vi kan identificere forskellige typer plastik.
Når vi snakker om vores plastiktyper, der har vi nogle plastiktyper, som der er tungere end vand, og så har vi også nogle, der er lettere end. Så det er vores første test. Så vi laver en vandprøve, hvor vi lægger vores plastiktyper ned i vand, og hvis de synker, så ved vi jo, at det er en af de tunge typer. Og hvis de flyder, så er det en af de lette. Derfra der deler vi det op, og så kan vi finde ud af, hvordan det er, de her forskellige plastiktyper, hvad det egentlig er, uden det at vi laver nogle dybe tests. Al den her snak om plastik har gjort mig sulten. Heldigvis er vores næste plastiktype lige her. Det her er PVC, også kaldt for polyvinylklorid. Det bliver brugt i ledninger og kloakrør, fordi at det ikke kan brænde, da klorid i polyvinylklorid er meget svært at oxidere. Man kan også tilsætte forskellige stoffer til at gøre det blød, som i ledninger. PVC-plast. PVC-plast ligner rigtig meget polyethylen. PVC-plast har også den samme polymerationsreaktion, som polyethylen også har. PVC er dog lidt anderledes. Det har på et andet carbonatom et kloratom. Det her kloratom, det gør sådan, så plasten har rigtig svært ved at brænde. Og ved PVC-plast, så hvis der er flere rækker, sådan naborækker, så kan der ligesom dannes de her hydrogenbindinger, som gør, at PVC-plasten kan blive meget, meget hård. Man bruger for eksempel PVC-plast til kloakker og sådan. Nu skal vi være helt stille. Det er nemlig den mest snedige af plastiktyperne indtil videre. Det her er polymetylakrylat, også kaldt som plexiglas. Polymetylakrylat er den allermest gennemsigtige af alle plastikkerne. Den er også meget stærk og holdbar i vejret, hvilket gør den perfekt til skudsikre ruder eller meget tykke ruder. Fordi det her er endnu mere gennemsigtigt end glas. Så hvis det var glas, ville det blive misfarvet, men plexiglas bliver aldrig misfarvet. Det her er polymetylakrylat. En plastiktype, som I kender som plexiglas. Og hvad er det, der gør den her plastiktype så super speciel? Jamen det er, at den her gruppe, der er her, den kan lave dipol-dipol-bindinger. Hvor at den del her, den kommer til at være negativt ladet, og hernede, den bliver positivt. Og hvad gør det? Jamen det gør, at når vi tager en kæde her og sætter nedenunder, så vil de binde sig meget bedre, siden det er, at den her, den var negativ-positiv her. Så de vil være de vil godt trække sammen, de vil godt være tæt på hinanden. Så derfor så den her bestemte plastiktype, den er rigtig stærk. Vi skal også snakke lidt om noget bioakklimation. Bioakklimation, det handler omkring, når et stof kommer ind i noget organisk, altså dyr for eksempel. Her der har vi en fisk, hvor den har spist lidt plastik, og så den spiser for meget i forhold til, hvor meget den kan få ud af kroppen igen. Og det er det, bioakklimation handler om. Altså at der kommer for meget af et bestemt stof ind i noget, som der lever, og så kan de ikke få det ud hurtigt nok i forhold til, hvor meget de spiser. Så har vi biomagnifikation. Biomagnifikation virker lidt ligesom bioamplifikation, men det handler omkring, at når vi tager et dyr, der er langt nede i hierarkiet, som der måske har en smule plastik, den skal en fisk, i hvert fald lad os sige plankton, så vil en fisk, den skal måske spise, 100 af dem en gang imellem. Og det gør så, at en fisk plastikprocent, den stiger helt vildt. Og så efter det, så kommer der en større fisk, som der skal spise 10 af de andre fisker. Så den her procent, den stiger bare, indtil vi kommer op i toppen af kæden. Hvor det er, at der så er afsindig meget plastik i. Så skal vi også snakke omkring cocktaileffekten. Og cocktaileffekten, den har 3 forskellige typer af effekt. Vi har den additive effekt. Så hvis nu vi havde, først og fremmest sådan cocktaileffekten, det er, når man tager nogle kemikalier og blander dem, og så ser vi, hvordan det er, at de rammer, hvor negativt de rammer, eller hvor negativt de rammer dyr for eksempel. Hvis nu vi havde 2 forskellige hormonforstyrrelsesstoffer, det ene ved vi gør 5% skade til vores kønscellegeneration, og den anden den gjorde 10%. Ved den additive effekt, der vil det svare til, hvis vi blander de her 2 sammen, så vil det være 15% af det vil skade.
Men så har vi en, der hedder synergisk effekt. Synergisk effekt, det er, at de her to kemikalier her, de hjælper hinanden med at stige helt vildt. Så måske, hvis vi havde den her med 5% skade, og den anden med 10%, så vil det måske være 30%. Eller det kunne være højere, eller lidt lavere end det. Så det er bare, at de her stoffer her, de hjælper hinanden med at komme op i, hvor farlige de egentlig er. Så har vi den aller sidste, den atoniske effekt. Og det er, at de hjælper hinanden, men de rammer hinanden, og så nedsætter de hinanden med, hvor meget de kan skade med. Hvis nu vi havde 5 og 10, så vil den måske komme ned på 4%. Og det er det, vi håber på. Det kunne være rart, hvis det er sket. Men vi er rigtig bange for, at hvis nogle hormonforstyrrende stoffer, de ryger ud i havene, så vil de bare være ekstremt hormonforstyrrende, bare være i havet. Og det er frygten, vi har omkring cocktaileffekten. Yes. Nu har vi kigget på forskellige plastiktyper og deres egenskaber, men også hvordan plastik kan indflyde vores miljø og vores egne kroppe. Jeg håber, I har lært noget, og så må vi ses igen næste gang.